Altså, nu tilbage. Ja, vi har noget, og vi har 4 mænd hver. Ja, og og vi har samme våben, og... Ja, alt det der fucked up. Alt det der fucked up crap. Så. Okay, det er mig, der er øverst. Okay, det er øverst. Og Christoffer, han er nede. Chris Meter. Ja, jeg skal lige huske, hvad fuck kan jeg gøre igen. Du skal lige vide... Fuck, jeg kan slet ikke kun. Du skal lige vide, at jeg er midt i 2. Nej, okay, så har jeg et problem. Jeg aner ikke engang, hvad det her våben var. Det er en sniper. Ja, det ved jeg godt nu. Tak for informationen. Oh ja. Au! Nej! Oh ja. Oh ja, oh ja, oh ja. Oh ja, oh ja. Oh, fuck. Fucking dø. Det er du god. En god rulle. Okay, han er død, tror jeg. Det løber derovre. Hvad er han? Okay. Det var mig. Fuck it. Fuck, jeg skyder dig. Ja. Oh ja. Fuck. Sorry. For helvede. Steder. Godt. Godt. Ja, jeg er mega træk. Shit. Jeg kan jo dårligt. Jeg vil ikke gøre noget, vi skal få. Nå, det er... Du trykker der. Nej, der. Og så trykker du der. Og så... Så når du dør, så får du våben. Ja. Okay. Okay, sådan der. Jeg synes... Fuck, du der! Ja! Det var våben. Jeg kan lige se det våben. Det er mega godt. Ja, faktisk. Fuck! Det er dog ikke noget, jeg har forsøgt. Fuck! Det får ikke. Jeg får ikke alt det her fucking crap. Fuck helvede! Nej! Jeg bliver skudt. Bum. Ej, I følger. I har... Ja, man. Yes, man. Nu fører den. Nej, det var dig der. Det var dig. Nej. Oh yeah. Så løber jeg lige lidt væk. Fuck, shit. Oh ja, dræbte ham, mand. Fuck, der er sådan en. Nej, det er dig, mand. Oh my god. Jeg dræbte dig flere gange, end du har dræbt mig. Ja. Jeg er næsten mere brun end dig. Ja. Hvor mange har jeg dræbt? Jeg har dræbt 4. Ja. Fuck! Hvor mange har jeg? Jeg har ikke engang. Du kan se der. Jeg har nogle her, og jeg kan se. Skal jeg have nogle mere? Oh yeah, man. Oh yeah. Oh fuck! Nej! What the fuck? Nå, det er min ven. Jeg troede jeg. Ej, fører man. Jeg dræbte dig! Yes. Han gør lige nu. Ja, sikkert. Er det den her? Ja. Nej. Op.
Bum, og så helt op. Helt op. Helt op. Okay, helt op. Så. Sådan her. Det pisser ikke sådan et spil der. Hvor fanden er det, hvor du har? Jeg har... Prøv lige op. Ned. Ned. Den her. Den er fandme også. Kan han have med god. Men den her fandme også. Oh, fuck! Fuck. Og lort. Jeg har en pose. Oh, fuck! Det er dig! Fuck! Ah! Nej, det er sgu ikke mig. Oh, fuck nu! Hvorfor er alle efter mig her? Er alle virkelig efter dig? Ja, alle mine fjender er virkelig efter mig, mand. Det er mega... Ja, alle dine fjender efter dig i krig. Ja, det er mega mærkeligt. Ja. Ja, Sygt nok. Jeg har en klasseknive. det er stød. Ja. Så når der er folk, der går ind, så får de stød. Og bro. Nej! Ha! Fuck, det er der, hvor jeg bombede. Fuck! Au! Jeg får en pakke. Hvad får jeg? Yes, mand! Hvad fik du? Ved du hvad? Haha. Hvad fanden er det? Jeg har en robot. Hvad? Nej! Og den kan skyde. Eller hvad? Nej. Hvad Det er ikke robot. Ha! Nej. Det er den her helikopter. Tak. Jeg kan styre den. Oh my god. Jeg ved hvad? Jeg tror bare, jeg styrer den. Det er bare... Det er bedre snyd, jeg kigger ikke. Så. Der er muligt godt i. What? Snyd? Fuck. Ej, det stopper. Støg. Ja, spring. Spring. Der er en af mine bagved. Fucking lort. Der kommer rød ring rundt om min bord. Ej, du er en idiot! Der er to. Nej, det var ikke kraft, mand! Nej! Ja, det kommer jeg to. Nej, du kan jo dræbe mand med den der skud. Okay, fedt. Fuck, det er lort, det er. Fuck. Hvad nu? Jeg kan ikke vente dig! Hej. Fuck! Fuck, du er idiotisk, mand! Hej, ikke den. Nej, for fuck's sake. Jo, mand. Okay, Ja. hvor mange har jeg lige? Jeg har dræbt 12 kun. Hvor mange har jeg dræbt? Nej, fuck det der. Det der. Jeg får på det. Du kunne dræbe 4 mere end mig i den maskine der. Åh, for helvede! Fuck dig, mand. Dræb mig, en idiot. Stærkt team, jeg har med. Fuck. Au! Og der er en skjold. God! Jeg kommer efter dig nu. Ja. Du kommer bare, bro. Du kommer bare. Åh nej. Der var 20 sekunder.
kan. Sidste kill, kom nu. Nej! Den anden en, der har fået sidste kill. Og der er ingen, der har fået sidste kill. Jo, der er en. Hør med det. Er det på mit hold? Jeg tror, det er på mit hold. Ja, det er for dit hold, fordi han kom der. Ja. Der er jeg. Hvor er det godt. Jeg er mindst på mit hold. Eller er det dig? Det er dig, der er mindst. Ja, jeg er mindste. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg er pisse høj. Jeg er mindste, og jeg er på 12. Der. Ej, man kan være 18. Hvad? Man kan være 18. Jeg kan ikke se det. Hey, vent, er det her? Nej, det er godt nej. Så vi går ind. Vi laver en ny bane. Jeg har en. Og den her gang, der skal vi have fuld cirka 10 minutter. Det kan man ikke, men vi kan få så mange, vi kan være. Den der bane, den er god. Ej, vi skal have en bane. Ja. Okay. Bare fuld. 5. På 5? Man kan kun maks 4, men vi kan gøre den pro. Okay. Har. Ja. Det er det mega fedt. Kan du bare alle tingene? Der spiller du. Ikke mig? Jeg kommer med at bruge dig, jeg vil så. Jeg skal nok flæse dig. Aha. Heller ikke. Ja. Det var jeg ikke engang brug for. Fordi du taber lige meget. Ha! Hvem var det fra den sidste runde? Ha! Så taber du det for noget. Jeg vandt. Jeg var den bedste. Ved du hvad, jeg tager det på. Nej, jeg tager det på. Oh yeah! Og jeg kunne bare. Shut up, motherfuckers! Er klar? Vi har den indtil. Vi har kål. Vi har kål. Det ser vi, jeg har. Lambo. Fuck! Ja. Jeg har med suger. Nej, jeg bedre. Du vil godt dræbe en af dine egne. Nej, jeg dræbte også en, tror jeg. Sådan. Ej, nej. Ja. Fuck, jeg kan ikke skud til den. Se der. Genie. On your feet! Og den går fint. Dig. Jeg har faktisk spillet det her på computer. Jeg ved faktisk mange ting. Vi er ikke samme steder. Nej, det er vi. Down and clear! Fuck! Hvor er du? Jeg skyder. Din mor. Hvor mange kills har du? Jeg har 2. Det er jeg også. Oh my god. Eller hvad timer jeg? Jo, jeg har 2. Jeg får den på mig selv. Jeg kan ikke død i den eneste gang. Hakko.
du har nede i hjørnet. Du kan bare trykke der. Så kan du scanne os. Hvad kan jeg? Du kan scanne os. Hvad? Dernede. Se, du har sådan en scanner hernede. Den har jeg ikke. Du har sådan en scanner. Hvis du trykker der, så Tryk på hvad? den her. Se, nu scanner du. Prøv at kigge op på et kort. Så kan du se, hvor vi er. Og de røde prikker også. Eller for mig. Dine fjender. Dine fjender. Og dine veninder. What the fuck? Jeg tror ikke lige rigtigt, vi bliver venner. Det er bare sygt mange fødesød her. Det er sygt meget. Jeg har fået 4 kills. Hvor mange har du? Det er mange. 7. It's gone. Enemy down. Fuck for det. Men Fuck så for er det. EKIA. det nedspiller. Pis. God. Jeg tror ikke rigtig, det er det vinderagtigt, hvis jeg skal se det. Nej. Oh ja, jeg fik dig! Fuck, det var ikke her. Fuck, det var ikke her. Jeg stod lige og dansede. Så er det stedet. Bare gå hen ad trappen. Shit, nej, jeg slår mig. Jeg slår mig. Jeg slår mig. Haha! Ej, fuck! Nej, jeg har ikke det. Nej! Jo, hvad? Jeg slår. Du er en landmand. Nej, jeg har ikke det sgu. Woo! Jeg døde en eneste gang. Jeg døde. Oh, bitch! Get off the way, bitch. Get off. Woo! Get off the road! Oh my god. Nu går jeg over og sniper. Fuck no! Ej! Jeg går og sniper. Så godt hver dag. Det ved vi ikke. Hvad er det? Det Kom er... der en op? Nej. Det er jo ikke, hvad? Jeg sprang. Er bag på. Seriously about this, please? Du kan selv se. Du kan selv se. Du kan selv se. Se nu er den væk, fordi jeg... Ja, den er skudt. Det er bare ikke særlig. Oh, fuck, oh! Timeline in jeopardy. Pick it up. Ej. Fuck. Jeg fik dig! Woo! Oh yeah, baby.